Den her video er en gennemgang af argumentationsmodellen, som er udarbejdet af Tolman. Formålet med video er at give jer viden om, hvordan I opbygger argumenter. I vil senere komme til at bruge den her viden, når I selv skal deltage i en debat. Herover har vi argumentationsmodellet, som er visualiseret, og nu vil vi gennemgå den. Vi starter med påstanden. Det er det, man ønsker at overbevise om. Det er altså hovedemnet i ens argumentation. Det er for eksempel, sommeren er elendig i år. Det er altså det, som hele vores argument kommer til at handle om. Belægget. Det begrunder påstanden og sandsynliggør den. Det kunne for eksempel være, da det regner hele tiden. Altså, det er en elendig sommer, fordi det regner hele tiden. Det er altså derfor, det er en elendig sommer. Ja. Så har vi hjælpen. Det er den bagvedliggende regel eller logik, som man gør, at man godkender eller godtager argumentet. Det er altså det, der gør, at vi synes, at der er en lighedstegn mellem, at det regner og det er en dårlig sommer. Så det er for eksempel det her, når det regner, anses det som dårligt vejr, da de fleste ikke kan lide at blive våde. Igen er der et lighedstegn mellem, at det at regne, det gør, at folk bliver våde, og det kan folk ikke lide. Altså, de her tre elementer udgør hoveddelen af jeres argumentation. Nu kommer der nogle underelementer, som også kan inddrages i en argumentation. Styrkemarkøren. Der angiver man med, hvilken styrke påstanden fremsættes. Ofte vil det være for at understrege sin påstand, men det kan også være sådan nogle ord, der ligesom sætter styrken lidt ned i argumentet. Måske kunne sådan, man kan bruge et ord som en lille smule. Her kunne det være, i den her tilfælde har vi valgt at styrke vores argumentation. Sommeren er utrolig af styrkemarkøren, elendig i år. Vi understreger altså, hvor enormt en dårlig sommer det er. Altså en utrolig dårlig sommer. Så har vi gendrivelsen. Man forudsiger eller imødegår et eventuelt modargument, eller man angiver, i hvilke tilfælde påstanden ikke gælder. Det kunne for eksempel være, dog vil nogle være glade, for eksempel landmænd, da afgrøderne har brug for vand til at vokse. Det er altså en tilfælde, hvor det, at det regner, ikke er lige med tristhed, men når det er lige med, at det er godt for afgrøderne, så landmanden vil være glad. Her har vi altså valgt et påstand, hvor gendrivelsen understreger, at påstanden ikke gælder. Rygdækning. Her styrker man sin argumentation ved at henvise til andre eksempler, undersøgelser eller lignende. Det kunne fx være fra en forsker, eller som sagt undersøgelse, eller andre, som udtaler sig om emnet. Her har vi valgt at bruge, det viser mange undersøgelser, som bekræfter, at det er den værste sommer i mands minde. Igen har vi brugt ordet undersøgelser, som er et rigtig godt ord at inddrage, hvis man skal virke, som om man virkelig har styr på det her. Her har vi et samlet argument. Øverst vores påstand, inkluderet med vores styrkemarkør. Her har vi vores rygdækning, vores belæg, hjælpen og gendrivelsen. Altså alle elementer, der indgår i en argumentation. Sådan kunne en argumentation se ud. Nu kan I gå tilbage i videoen, hvis der er ting, I ikke har forstået. Vi vil meget gerne have, at I skriver nogle noter ned omkring de her forskellige elementer, som indgår i en argumentation.